Hvis jeg flytter manden op på skatearmen, så kan man se, at den potentielle energi, den vil stige i takt med, at jeg flytter manden opad. Hvis vi så giver slip på manden her, så vil man se, at den potentielle energi falder, indtil den kinetiske energi stiger. Så hvis vi pauser her, hvor han er helt nede i bunden af skatearmen, så vil den kinetiske energi være lige så høj, som den potentielle var. Og hvis vi så kører ham opad igen her, så vil den potentielle igen stige, i takt med at han mistede sin fart, og derved vil den kinetiske falde. Hvis vi så forsøger, eller prøver at gøre ham lidt større, så vil vi se, at den potentielle energi, den stiger, uden han kommer højere op. Og derved stiger også den totale mekaniske energi. Det vil sige, jo større han er, jo mere energi producerer han på vejen ned. Det vil se her. Og igen, i takt med den potentielle falder, så stiger den kinetiske, også selvom han er blevet større. Så det gør egentlig ikke en stor forskel der. Der er bare kommet mere energi. Så hvis man så flytter skateren uden for rampen, så kan man så se her, at man kan gøre den potentielle energi meget større. Det kan se herovre. Så hvis vi forsøger at lade ham falde her, så vil vi se på vejen nedad, der stiger den kinetiske igen. Men så fordi når han rammer hernede, så kan den ikke køre op igen. Dermed forsvinder den potentielle energi, men det bliver til gengæld lavet til termisk energi, altså varme i nedslaget.